Har I besluttet, hvad det skal være for et brand? Det må være dit. Skal det være Outwell, eller skal det bare være Outdoors, eller... Nej. Hvad er det hippeste? Du vil hellere Robens, kan jeg sige. Nej, ja. Ja, det er lidt Robens, det her. Ja. Vi tager Robens. Ja, sådan nogle trommer og sådan lidt, ikke godt? Vi tager fat i Robens. Hvad rimer Robens? Sådan. Så. Nej, hvad er det, vi gør? Ingen gang huske, hvad det er, der gjorde det. Og ikke bare sådan. Ja. Det er bare smart. Prøv lige at give mig en fornemmelse af, hvad du mener med samba. Okay, ja. Men det vil jeg gerne hjælpe jer med. Det siger jeg. Det der brands navn med. Det var nemt. Ja, det var nemt. Godt. Det var derfor. Det må være noget strandhalløj. Easy. Men lav den der lyd på trummen. Ja, det gør I. Men I har ikke tid at øve. I bliver nødt til at komme med. Men det er altså ret vigtigt, at man har en fornemmelse.
Velkommen. Great brand. Tydeligvis kan Og det må meget gerne komme ud, også, så vi kan høre det. Ja. Så, hvordan slutter I af? Og så siger vi Klondike. Klondike. Yes. Sådan. Den var der hjemme. Så er vi klar. Så